Nu skal vi spille forhånds- og baghåndsgolf. Det er sådan, at vi skal gå imellem de her huller, jeg har stillet op på banen, som er en taske og en kasse og en plastikpose. Man skal serve baghåndsserv og bagefter forhåndsserv. Og vi laver den her øvelse for netop at øve de her to forskellige måder at sætte duellen i gang på. Okay? Lad os se, hvad der sker. Rigtig fint.